Så skal jeg bare sætte nogle skilte op, men det gør jeg ikke. Og jeg har stadig det der totalt syge ude på. Jeg tror lige, jeg smider noget af det her vand mad ud. Og kig på. Prøv at gå hjem og kigge vores væg, mand. Det er helt vildt. Hvilken væg? Nå, den Der her væg. krig. Der er en, der dør, der er en, der døde. Og der er en, der fik Jeg altid. Oscar elsker det der savlehoved. Så når jeg går ind på mit værelse, så savler det bare ned i nakken på mig. Jeg kan mærke det. Det er 4D det her spil. Prøv at gå hjem og Prøv at gå hjem. Jeg tror lige, jeg ligger... Nej, mit sværd bliver liggende inde i min chest. Ikke fordi jeg ikke tror på det eller noget. Oscar! Go. Ah! Prøv at se der. Ham, der løber der, Oscar. Prøv at se ham. Ham, der løber... Oscar, prøv at se ham, den nøgne, der løber der. Ja, det er det, jeg sagde før. Han Ja, har du set der? Har du set? Oscar, prøv at se ham forfra. Hvad sker der? Hvad er det? Aladdin eller ham der? Ham der Aladdin er? Nej, ikke Aladdin. Bagom. Så sniger der bare. Der er ikke en ninja. Ja! Ninja! Oscar løb! Oscar løb! Ninja! Ej, fuck. Men jeg kan bruge nogle af tingene, så jeg smider dem lige ud. Dejlig. Pur. Hvad for noget? Oscar, hvor er du henne? Jeg er her i alt diamond. Her, jeg står, Jeg kan ikke se dig. Der! Hej, Oscar! Hallo, jeg fik ham der Aladdins hoved. Ja, jeg har også to af dem. Det var noget Det Oscar, du ved godt, at ham der Aladdin, ikke? Det var ham, der gav dig ting i går. Var det? Ja. Han hedder stadig Ginny. Hej, Oscar! Hej, Oscar! Hej, Oscar! Det er Ginnys hoved. Og jeg har set det til dem. TNT! Fik du TNT? Ja. Må jeg godt få det? Nej, jeg dør! Hvor er det Steve? Det er sgu da nede. Hvad er det? Det er Steve. Hvad betyder det? Det er ham der, den normale mand. Vil I lade mig? Ja, jeg har set dig. Ej, Jeg er ikke sej. Oscar. Der er en, der med vilje hoppet ned i lavaen. Nej, det er fordi, der er sådan et hemmeligt rum dernede. Skal jeg prøve? Ikke hvis du har tænkt på dig. Du skal gå lige ud, når du er gennem lavaen. Og det gjorde Hvad er du det? ikke, Hvor kommer man hen? Hallo, jeg er nøglefærd døde med alle mine ting. Man skal have et pink apple. Det er ikke pink apple, Oscar. Pink apple. Hun er fræk. Hvad? Hun er fræk. Hvad? Hun er fræk. Hvad? Hun er fræk. Hvad? Hun er fræk. Jeg kom ind! Er det fedt? Det er bare sådan et rum, men nu dør jeg i ilden. Er det fedt rum? Nej, det er bare sådan køligt med det. Nu har jeg lige mistet mig så mange ting på det lort. Ja, det er bare sådan et kedeligt rum, hvor det fører over til den anden gang, derovre ved lavaet derovre. Men det er meget sjovt at være dernede. Fordi det, man er ikke... Prøv at gå ned, det var ret nemt. Jeg kan ikke. Det er nemt. Det er nemt. Det er nemt. Man skal bare have pink apple. Det er stadig golden apple. Golden apple, ja. Ikke pink apple. Oscar, jeg låner lige et af dine golden apples. Ja. Jeg spiste det. Kom så. I need to survive. Først spiste Ja, jeg overlevede. Jeg sender dig en invite. Jeg sender dig en invite. Tror jeg, hvis jeg ikke når at dø. Nej, han dør. Der er en anden en. Der er David. Nej, han dræber mig. Kan man slå hinanden dernede? Nej, men ja, der er en. Og han giver mig pink apples. Hallo, TPA. Det er stadig golden apples. Nej, han gav mig pink. Satan. Nalvi, jeg har et pink apple. Hallo, nu Joe. Ej, hold kæft for en klam, så går han op igen. Ja, jeg går op og tæver ham. Jeg går op og tæver ham. Nej, han har pink. Det er stadig golden apples. Nå ja. Han må godt få min båd, så kan det være, han giver noget igen. Jeg har skudt dig 7 skåle, mand. Jeg skal spise den her, så kommer jeg op igennem lavaen. Nej, men lad nu bare være. Tekst. Ja. Det dør jeg ikke. Ja, du overlevede. Det dør jeg ikke. Ja, du overlevede. Bag dig, Oscar, bag dig! Hvad sker der? Bag dig, det er inde i mit hus, Oscar. Ja. Jeg tror lige. Det er så grimt.
Mikkel, du tog min bil! Ja. Ja, hun tager min TNT. Og jeg mener, Hvor jeg lægger. ej, nu... Ja. Og så du skal tage alt dit diamond gear der på. Hvorfor? Fordi vi skal til Warp Food. Hvad fanden skal vi drikke Vi gris? smadrer dem. Nej! Kom så. Hvornår kommer der nye ting? Kommer der kun gris? Ja. Og så lige med så kommer der Enderman, så Ender Dragon og alt det der. I det her lille rum? Ja, Ender Dragon. Det lyder fucking vildt, ikke? Hvornår kommer det? Når vi har dræbt 20 gris. Jo, du godt. Hvornår kommer der noget nyt? Det gør der aldrig, Oscar. Gør der ikke? Nej. Der er Warp Shop. Jamen, jeg blev totalt afhængig. Hvad? Jeg blev afhængig af at drikke gris. Warp shop. Gør det da liderligt? Ja, de der gris, mand. Koster i PAY. Ja. Og hvad så? Mellemrum, så skriver Nå, jeg... skal jeg skrive mere? Ja, så skal du... Og så skal du skrive mit navn, og så skriver jeg dit navn. Nej, og så skal jeg give dig penge. Ja. Hvor er det dårligt. Det var sgu da tæt på. Det står mig heller ikke. Jeg ved godt, hvad det betyder. Hvad, kan man ikke få nogen med gris? De er så ret søde. Hvor er grisene? Der! Kan vi ikke bare vælge får? 300.000. Eller kyllinger? 300.000? Er du sindssyg, mand? Der står 30.000. Gør der? Hallo, giv mig alle de penge, så er jeg snart råd til at investere mig alle jeres penge. Ja, det tror du selv på. Ja. Ej, men jeg kan købe ingenting! Nej, det er gold ingot, hvis du kigger på navnet. Jamen, hvad er golden godt? Det er guld, Men hvorfor er der ikke et billede? fordi det... Fordi man ikke kan sætte den. Hvad er det? Hvad for TPA-sæt? Ja. Hvorfor gider han ikke have mit græskar? Han er bange. Han er bange for os. Eller jeg er så taknemmelig. Kom, er der ikke Ej, nogen hvor er andre? du nederen. Godt forsøgt, Mikkel. Ej, det var så tæt på, at du kom ind i lavaen. Godt forsøgt, Mikkel. Du skal bare skråstrej tilbage her. Hallo, skal jeg gøre det med Oscar lige her? Ja, Oscar. Ja, det har jeg har jo slet ikke lige hørt, hvad I sagde. Nej, det har du nemlig ikke. Nå, jeg så der donerer jeg bare selv nogle græshoveder. Let's go. Nej, kom nu, Oscar. Let's go. Oscar og Mikkel. Hallo, I skal have jeres græshoveder på, fordi vi er jo græskerbanden. Ja. Vi er græskerbanden. Græskerbanden slår til igen. Altid Oscar. ekstra hjelme til tjeneste. Han er syg. Hallo, hvor er jeres, hvad er det hedder, hvor er jeres hjelme? Hvor er I? Jeg angreb en. Hallo, Lukas, du skal tage din hjelm på. Hvad nu ikke løs? Nolfi, Jeg døde, Oscar. Det var derfor. Ej, har du ikke nogen, jeg har ikke nogen ekstra. Så er der altså ekstra hjelme. Om der Pigwood er død. Jeg dør nu. Oscar, jeg troede, du ville hjælpe mig. Jeg bliver nødt til at gå i shop og hente nogle flere hjelme. Man kan ikke være græskerbanden uden en græskerhjelm. Det giver jo ligesom sig selv. Græskerbanden slår til. For første gang. Dun. Han har dynamit, Nolfi. Jeg fik et sygesvær. Hvad er det for... Jeg vil ikke have en græsker til. Jo, men... Jo, Oscar her. Jeg har ikke nogen. Jo, du Oscar, jeg har ikke Du nogen. har lige lagt den i chesten, din... Nå, du har det på. Ja, det er ikke billigt til at høre på. Hvilken noget? For vi kan ikke høre det. Så er det ikke så irriterende. Sgu da. Nej, Fie. Ja. Hvad gør den her? Holde mine ting. Nej, Mikkel, lad være. Kan man godt sætte 2 af de der chestes sammen? Mikkel, jeg har brug for det, hvis vi skal til Ender. Eller er det End? Hvad er det, Nolfi? Mikkel! Hvad er det, Nolfi? Mikkel. Ej, når vi gør sådan, at jeg sætter en dør til mig. Okay. Hvad er det, du har taget, Mikkel? Nej, jeg hævner mig. Han er nødt til at skrive foam. Nødt til at skrive foam. Okay. Hvad er der sket? Ikke noget. Jo, der er. Jeg kommer hjem nu.
Oscar. Hvad har du søgt? Hvor er du? Shit, der er lava! Mikkel! Mikkel, lad være! Jeg så ser det bedre ud. Ej, Mikkel, jeg tog bare et pink apple. Sejt. Pink apple. Nej, ikke pink apple, mand. Det er golden. Det er fordi, jeg spiser så mange pink apples. Pink. Jeg går i Warp Arena. Oscar, vil du med? Jeg er der. Mikkel, vil du med? Ja. Det er bare lige. Hvad er det slemt, det her? Nej, nu er ikke noget lava. Det er meget nemmere. Der sker ikke noget, når jeg gør det rundt. Oscar, du tog min sandsten. Undskyld, Mikkel. Du vil have dem tilbage. Ja, kom lige hjem og giv mig dem. Nej, du kan komme herover, mand. Nej, Okay, fordi jeg kaster dem ud over. Nej, jeg kaster dem ud i lavaen. Nej, jeg har lige købt dem. Han har lige gjort det. Nej vel. Han har lige brændt dem. Eller hvad skal de koste altså alligevel 10.000? Nej, det gør jeg ikke. Jo, prøv så at gå hjem og kigge. Oscar. I got money on my mind. Mikkel, prøv lige at komme over i 8 arena, så du kan redde. Mikkel, jeg er herovre. Hvor? Ej. Her, Mikkel her, Mikkel her. Her, du må godt få en. Du må godt få en. Nej. Her, grib dem. Jeg henter dem. Grib, Mikkel. Der hvor mange var der der? Mikkel, hvorfor greb du ikke? Jeg var nødt at hente dem. Men du fik ikke så mange. Jeg fik 16. Og jeg har købt en. Sejt. Sejt. Jeg har 19 pile. Og et halvt liv. Ej, hallo, gå lige ud og tage de der ting der. Okay. Jeg kommer nu. Jeg har burpil, mand. Jeg er sindssyg. Vil du, Oscar, vil du have pile? Jeg har 19 pile. Mikkel, Oscar. Ja. Nej, hvad trykkede jeg på? Jeg kaster den til dig. Hallo, Oscar. Og jeg ramte den shit. Jeg synes, det står... Oscar. Og jeg har en båd, jeg går ud og sætter den i vandet. Ja, gå lige ud og sætte den i vandet. Gå ud og sætte den i vandet. Nej, det kunne man ikke, tror jeg. Ej, fuck, ja. Jeg er stuck. Er der noget, vil du... Jeg gider ikke engang respawn. Er det Nalfi? Nalfi, vent til du selv dør. Nej, fordi jeg laver det lige. Jeg reparerer det. Ja. Jeg reparerer det. Hvornår reparerer du det? Nu. Nej, jeg nåede ikke at spise dem. Det er væk nu. Jeg er glad. Ej, det var lige sjovt. Ej, Oscar. Hej, Nalfi! Nalfi, jeg er bagved dig. Jeg er herovre. Jeg er oppe i slottet. Nalfi, jeg er oppe i slottet. Hvorfor? Fordi du lige har smidt mig ud. Hvorfor joiner du bare ikke igen? Der kommer en! Jeg spawnede et sted for dig. Bare så du ved det også, kan jeg filmer. Gør det. Ja. Også min stemme. Ja, du kommer på. Ej, fuck dig.